Hej alle sammen, og velkommen til en omgang af Foot Champions Premier. Jeg skal undskylde for kvaliteten af alt, hvad der foregår her. Lyd, lys, kamera, kvalitet, det hele. Men jeg sidder stadig over sådan højden på min stemme, for jeg sidder stadig, hvor jeg ikke har mulighed for at larme så meget. Men jeg tænker lige, at vi skal have en rewards video ud med to omgange rewards. I kan muligvis være baggrundsdrøg for sådan en by, der larmer midt om natten, fordi klokken er sådan halv to om natten, når jeg sidder op til det her. Men vi skal se, om vi ikke kan få videoen ud alligevel. Så Foot Champions Premier, som altid, jeg skal bare åbne op for det og se, hvad jeg fik, og hvis I gættede rigtigt, så det kan ikke kræve mange gæt, fordi det kunne lidt af sådan standard. Og det fik jeg igen, og gæt hvor mange sejre, fordi jeg nævnte også i videoen den anden dag, men det magiske tal er 27, og det får jeg rigtig tit. Det er bittert, fordi det er to fra det her, som jeg gerne vil have meget oftere. Det skete for mig en gang den her måned, skete for mig tre gange i alt i år, jeg har fået 29 eller mere, men ikke den her weekend heller, og månedligt ser ikke så heldig ud, fordi at jeg skal have mange sejre i de sidste to weekender, hvis jeg vil have lige det et. Og den her weekend er juleweekend, juleaften og lignende. Jeg har ikke fantastisk meget tid til at spille. Jeg håber at nå igennem 40 kampe, men det bliver presset, hvilket betyder, at niveauet nok ikke er så kønt, fordi jeg bare skal spille, når jeg kan. Så spændende weekend at gå ind til, lad os sige det sådan. Men vi skal igennem min egen præmie i dag, og jeg tager faktisk også præmierne fra vores fælles konto, som vi spillede på sidste weekend. Det bliver ikke noget vildt og voldsomt, I får lov at se det senere i videoen. Jeg skal nok lige tage det med, det bliver ikke en fælles en, hvor de andre er med. Jeg tager den bare med her for lidt. Hvis vi nu sker at være heldige i det, så hvorfor ikke tjekke det? Og uden så er det så sådan her ud, og man kigger op foran og tænker, det er de to kort i hele verden lige nu, jeg virkelig godt kunne tænke mig at pakke, fordi de går vel begge to foran mild, gør de ikke? Suarez gør, Neymar gør cirka 1 million begge to. Vanvittigt, men der er Rafael, der er David Silva, der er Aaron Moy, eller ikke Aaron, tror jeg, Moy, og Naldo, og Alonso, virkelig, jeg ved ikke om, er han faldet pris? Ikke specielt meget, stadig tæt på 100.000. Det kort der, hvis de får en inform mere, og får sådan 3 eller 4 plus i pace eller sådan noget, så bliver han sådan, kommer han til at minde om det kort, han havde sidste år, hvilket var et virkelig, virkelig, virkelig godt kort. Vi har fået en højreback fra den spanske liga, som man faktisk kan bruges. Der er ikke så mange gode højrebacks i den spanske liga med pace og højt rated, men vi har fået en her, som er plus 80 i alt, undtagen skud. Han er kun 84 rated, jeg ved ikke, hvad hans in-game stats, fordi hans kort ser sindssygt ud. Ja, okay, så kan jeg bedre forstå det, det ser også fuldstændig vanvittigt ud. 95 udholdenhed og god hurtig reaktionsevne og balance, det hele, okay kortafleveringer og alt er bare sådan, alt er jo bare godt, lidende tackling er sådan lidt med, men okay, har man reelt set på for høje stats til det, det ved jeg ikke, men virkelig, virkelig solid team of the week, der er mange gode spillere, det havde været en god uge for Elite, fordi der er kun et par stykker, og det var der også sidste gang jeg fik det, kun et par stykker der er her, hvor du kan få, hvad hedder det, discards i Bubble, Okazaki og Ulrike, jeg ved ikke engang, hvor discard de egentlig er, er Bubble virkelig, det er han måske, ja, han er vel tæt på discard, ja. Så, men udover det er ikke så meget fedt på bænken med Sidibe, så måske også går for noget, er vi ude i? Ja, 27.000, ikke det vilde. Mange højt rated spillere inde på banen, og også selv sådan, de lavt rated Moy for eksempel, går vel stadig for sådan, stadig 80k, fordi han er Premier League, og han har faktisk virkelig gode sådan in-game stats også. Igen sådan kort, som kortet på sig selv ser sådan fint ud, men igen kigger du sådan på alt det, han har brug for og stats, så det er bare sådan virkelig, virkelig godt. Så vi kan fortsætte rundt over, hvad mangler vi? Mangler hold, og så mangler vi pakker, og så mangler vi den anden konto, hvor vi også lige tjekker hold, fordi vi har nyt hold siden sidst. Og pakker, på mit eget hold har jeg lavet om på. I kunne nok se, måske før jeg ved ikke mit camdækket for det, men jeg har altså ingen coins tilbage, sådan 30.000 coins, og det skyldes, at jeg har ude at sælge mine Juventus-spillere i Marquisio, Chiellini, Alexandru, og jeg havde City gode på mål til sidste weekend og sådan noget, men vi går over til Neuer, Boateng, Alaba, Vidal. Nogle folk, jeg har før været godt tilfredse med og skiftet egentlig kun væk på grund af prisen, og jeg synes, Juventus-spillerne er cirka lige så gode, men jeg tænker på det hvad. Nu giver vi det skud, vi får den højest rated normale målmand i spillet. Udover icons og sådan noget, så jeg tænkte, ved du hvad, vi går tilbage, og det er godt, at det koster mig 152.000 coins for en målmand. Og som I hørte mig snakke om og bitch over en masse gange, så hader jeg målmænd i det spil her. Men en eller anden dag må det jo fungere, eller i hvert fald, det, jeg kan ikke sikre mig bedre end at give 150.000 for Neuer. Og så håber han præsterer godt. Udover det, jeg holder selvfølgelig det samme, og der er ikke noget at klage over. Jeg fik 27 sejre i en weekend, som jeg synes, jeg spillede okay indtil det sidste. Hvor jeg virkelig smed alt, og vi har stadig Ronaldo, som kører et målgennemsnit langt over hans, ja, langt over. Et godt stykke over hans mængde af kampe. Bale, som er faldet bagud, fordi jeg spiller ham offensiv midt. Jeg tror måske, jeg flytter ham frem igen den her weekend, fordi igen, min mening skifter. Benjetta var sindssygt til at starte med. De sidste 10-15 kampe, jeg brugte ham som angriber i stedet for Bale, spillede han middelmådigt som det bedste. Så jeg tror måske, jeg prøver Bale frem igen, spiller enten smal 4-1-2-1-2 og spiller full out attack hele weekenden for at få overstået min kamp så hurtigt som muligt. Eller også spiller jeg stadig 4-3-2, hvis det hele fungerer. Jeg ved det ikke helt. Jeg har flyttet en ny mand på bænken, fordi det gik op for mig for ikke så længe siden, at faktisk i dag, at jeg havde Lajic i min klub som månedlig. Det var jeg ikke klar over, og jeg har brugt hans kort på min første ejerkonto, fordi man kunne lave hans inform i en SBC. Gik op for mig, at jeg havde ham i klubben, og faktisk prøv at se hans stats. Det igen mangler selvfølgelig forsvar og fysik,
Men 4-stjernet, 4-stjernet, 182 cm høj på en 82-rated spiller. Men de her in-game stats, som var sådan en sindssygt langskud, god boldkontrol, dribling, fine afleveringer, som sagt også en god størrelse, 1,82, løber forholdsvis hurtigt. En god mand at smide ind som offensiv midt, eller som en offensiv CM, hvis du spiller med CM's information, og gerne vil satse fremadrettet. Bare en god spiller, og tænkte, vil du ikke give ham en chance i weekenden, og se hvad det bliver til. Jeg har mange andre, Eriksen, Martial, Martes og sådan noget. Jeg har taget Lewandowski ud af bænken, fordi jeg bruger ham alligevel aldrig. Jeg sætter ham, shit. Sætter ham aldrig ind, og når han endelig kommer ind, så scorer han ikke særlig tit. Så ham holder vi os bare langt fra. Så det holdet her, og var det ikke det? Jeg tror, det var det. Jeg har lavet SBC'er, som selvfølgelig er jule-SBC'erne, som jeg nok kan se på pakkerne. En enkelt megapakke, som er kommet ud i dag, mens den her video er optaget, og nogle andre sådan elektrumpakker og sådan noget, som vi da lige skal have åbnet, så lad os tage alle de pakker, der ikke er Gullet-præmierne først, og lad os se, om vi kan finde ud af det. Jeg nægter at tro på, det bliver meget, men altså, det er da nogle okay pakker, vi får ikke bort til den første. Dog rare-spillere, men jeg ved ikke, om det er andre, hvad man skal forvente. Vi ser, at det bliver til Stones, er vel okay. Et par sølvspillere, fint nok. Resten af dem kan vel sælges. Håber jeg, hvad hedder det, russiske liga sølvspillere burde sælge. Og hvad har vi ellers? Sjældent, hvad er bedst? Alt er sjældent. Alt er sjældent. Eller hvad? 12 kort? Nej, 6. Nå, 6 er sjældent. Så den anden burde vel teknisk set være bedre. Det er alt sjældent. Jeg ved det ikke. De her elektronpakke forvirrer mig nogle gange. Jeg synes, det er en underlig pakke. Bort til den her. Ikke til at klage over. Hvad vil de så give mig? Vil de give mig hollandsk? Og det er Snyder, er det ikke? Ja, hvad han 83 rated. Det er vel ikke forfærdeligt. Han går vel i mange SBC'er nogle dage, men ikke en spiller, jeg som skal bruge sådan noget specielt, udover muligvis SBC'er. Så indtil videre transferlisten ved jeg, jeg plejer faktisk på holde dem. Det kan også forvinde med at gøre det. Ikke nu. Og igen, russisk ligaspiller faktisk ofte noget værd, fordi der er den der SBC med Promis og sådan noget. Så er der sjældent elektrum. Det er så alt sjældent. Ja, alt er sjældent. 6 guld, 6 sølv. Jeg føler, at det burde give boards med 6 sjældne guldspillere, men igen, man kan jo være uheldig. Og det var vi. Jeg ved ikke, om de tæller som uheldige. I hvert fald ikke heldige. Men 6 sjældne guldspillere, uden at få en 83 rated, er selvfølgelig ikke heldigt, vi får Tyson som er 82 rated. Så er der en mega pakke, 35k pakke, lige kommet ud. Og det er specielt, at man stadig ude under den her video, hvis den også kommer ud om fredag, hvilket jeg da kraftigt går ud fra, den gør. Jeg håber ikke noget går galt igen, optagelsen af alt det her. Det hele gerne skulle gerne være sådan nogenlunde. Men igen, intet low. Vi får boards. Det er altså meget rart at få. Det er en god start på en pakke. Ikke informs, ikke andet. Italiensk CM. Ferrati? Wow! Er han ikke walkout 87 rated? Er han ikke walkout? Han er walkout. Han kommer jo skidegodt. Det er faktisk længe siden, jeg har fået en walkout, føler jeg. Føler sidste gang, jeg fik en walkout i sådan en her. Det er Fatongen. Nej, ikke Fatongen. Hvad hedder den? Aldabrilt. Som fik par episoder siden en 100 god pakke. Jeg tror faktisk, det er noget af højst rated, jeg har pakket i år. Tvivler på, Ferrati går for meget, udover han selvfølgelig går i mange SPC'er lige nu. Så det er ikke helt dumt. Men stadig sådan. Ja, det ved jeg ikke, man skal sige til. Det er da ikke dumt overhovedet. Nå, Ferrati. Hvad skal vi se, han går for? Han skal 30k? Tæt på 30k? Det er ikke købt til 30k. 25-30k. Og 200k pakker, inden vi slutter af, for den her konto er allerede på 85.000 coins igen. Det er faktisk meget fint i forhold til, jeg har selvfølgelig 50.000 fra guld 1, men har faktisk stadig forventet, at det vil tage længere tid at komme herop. Udmærket, jeg har ikke de store planer lige for tiden ud, og jeg skal gerne skaffe sådan en million coins for at købe sindssyge spillere. Har Hero Court? Hvad er der ude af Hero Court lige nu? Meget sjovt, synes jeg altid, det er fedt at få. Jeg føler CM, hvad er det her? Jeg ved det ikke. Det kan muligt være specielt godt, men det er altid sjovt at få Hero Rojas. Faktisk okay, 80 i sådan 3 hans stats for en 78 rated. Sjovt. Men ja, okay, Hero Court, der kan man bare se. Det er sjældent, det sker. Det er også sjældent, der er så mange Hero Court. Jeg ved ikke selvfølgelig, hvad det er for. Udefra, at de har spillet noget i deres liga. Udover det, at det ikke æder bank med en middel mod i 100 go back. Er du sindssyg? Rose, jeg tror ikke, han går for noget længere. Det gjorde han engang. Jeg tror ikke, han gør længere. Nej. Ikke rigtigt. Og jeg kan heller ikke forestille mig, at han går for meget mere end de 10k. Ja, måske lidt 15 eller sådan noget. Jeg tror, vi prøver at sælge ham, og resten tør jeg sgu ikke godt beholde. Og så er der bare dubletter for alle penge. Men det er også mit problem. Jeg har så mange sjældne guldspillere, fordi jeg ofte får guld 1. At jeg har virkelig næsten alt, hvad du normalt pakker en 100 god pakke. Men når du får noget godt, det har jeg selv ikke i klubben. Og det er også fint nok, så jeg kan sælge resten. Men jeg vil selvfølgelig hellere have noget, jeg ikke har. Men sjovt nok, lille flair, sjældent jeg får det. Vi trykker. Okay, hvad kan det så blive? En 100k pakke, den skulle lige glitche ud midt på skærmen. Vi får det lignede inform for mit synspunkt. Det var det også. Fedt. Giv mig noget. Spansk. En Alonso. Hvad? Mit packlog er jo godt i dag. Hvad sker? Vi har pakket Verratti, og nu... Hvad? Hvad er chancen for det? Okay, jeg får virkelig, det er virkelig sjældent, jeg pakker gode ting i mine 100k pakker. Og så i dag rammer vi Ferrati til sådan, lad os sige 30k, så er jeg også flink. Og så siger vi Hero Quarter til sådan 15k, så er vi 45.000. Og så ham her til, hvad var det, jeg tjekkede lige før, jeg kan allerede ikke huske det. Var det tæt på 100, eller var det de 80 cirka?
Wow, det er heller ikke andet, men igen, jeg er det min bakker for et eller andet, der er, okay, han er i hvert fald 70, han er i hvert fald også 80, han er i hvert fald, okay, jeg har måske tjent i hvert fald 120.000 coins bare på det her, når jeg sælger det, så har han sådan 200.000 coins igen. Overdrevet voldsom packlog i forhold til, hvad jeg plejer, altså, og det er også sagt, fordi at man kunne ikke forvente at få det her, men man kunne håbe at få noget lignende hver uge, når man får 200 gode pakker, men det gør man sjældent, så jeg er rimelig eddermame godt tilfreds med det her egentlig. Lad os håbe, vi kan fortsætte det backlog over på min anden konto, eller vores fælles konto. Igen, jeg har bare alle de her spillere, jeg prøver at sælge dem. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg har 50 ting, nu jeg kan sælge der på transferlisten, så selvom sådan, så ja, jeg har hurtigt tjent de første 150.000. Nice, over 200k igen, så hurtigt, det havde jeg faktisk ikke forventet. Overraskende gode pakker, så to walkouts og det hero kort indtil videre, og vi mangler stadig at åbne på den anden konto. Og så er vi over på den anden konto, og det eneste, vi skal se her, det er, vi kan lige først tage resultatet. Det er ikke mere imponerende som så, jeg ved faktisk ikke, hvor mange kampe vi endte med at spille, fordi der blev spillet en del natten til mandag. Men vi ender med, ja, vi fik 21 sejre, som jeg også havde hørt, jeg har ikke selv været at tjekke, 45.000 mønter, 255 gode pakker, en 25, det er fine præmier, og igen 45.000 mønter. Mange kampe nåede vi? Okay, så jeg tror, det blev ragequittet en del kampe det sidste, bare for at komme hurtigt igennem det sidste par kampe, der spillede i JK midt om natten. Så vi var vist, jeg tror vi var 21-6 eller sådan noget, ej ikke 21, vi var nok, var vi 18-6? Eller var vi 19-6 eller sådan noget, jeg tror måske vi var 18-6 eller sådan noget. Så igen, vi ender stadig været 21-9, så det er stadig en rigtig fornuftig record. 10 kampe tilbage, jeg skulle vinde 8 af dem, eller bare 4 af dem eller sådan noget, for at få en relativt fin rang. Jeg tror månedligt ser svært ud på den her. Har 59 sejre, de tror vi får guld 1, men den her weekend, måske bliver der spillet meget på den, måske gør det ikke. Jeg har ikke tættet tid personligt, håber nogle andre har det, ved vi det stadig ikke helt. Den sidste weekend burde være sådan halvsikker, der burde i hvert fald godt have tid til at spille eller sådan noget. Så sådan lidt blandet, jeg synes det er en sjov account at have kørende, men når folk ikke har tid, er det selvfølgelig lidt synd, kan man sige. Vi kan lige hurtigt kigge hold, for vi lavede nemlig om her i sidste uge, og det var med ideen om, vi gad ikke spille med det samme hold på vores main-konto med Pogba og Martial og alt sådan noget, som vi så gjorde på den her. Så vi tænkte, ved du, vi laver det om. Og det gjorde vi sådan her, ved at købe Goretzka, sådan en af main-spillerne, fordi vi synes, det kunne være sjovt. Han har scoret 12 mål fra midtbanen af i 36 kampe, og koster også 250.000 cirka. Så har vi købt en Pedicic, faktisk på overvej, han kostede også 75.000 coins. Jeg ved ikke, hvad han koster nu, men fra en offensiv med 18 mål, 16 assist. Og han er så sjov at spille med. Det er virkelig et vanvittigt fedt kort. Og Mertens også, hvad han op på, 24 mål og sådan noget. Det er en fornuftig records at være han op på. 16, Origi. Lille kort review af sådan nogle folkene. Jeg anbefaler helt sikkert Perisic, Mertens. Origi derimod, jeg vil nok ikke anbefale det. Jeg synes ikke, han er dårlig, men jeg synes heller ikke, han er 50.000 coins værd, eller hvad han koster nu om dagen. Den midtbane derimod, Matuidi inform, og Nainggolan og Goretzka inform, det er vildt nok. Overrasket over Piszczek, han var ikke dårlig på nogen måde, og resten af holdet er selvfølgelig meget standardfolk, som du normalt ville bruge. Vi lader os Salah på lån her, og scoret 10 mål i 13 kampe, kan anbefale det. Hvis du spørger mig, jeg var faktisk meget skeptisk om ham lige til at starte med. Han har faktisk gjort det rigtig, rigtig godt. Jeg har kun prøvet ham den her konto i sådan 5 kampe eller sådan noget. Han spillede rigtig godt for mig de kampe, der jeg faktisk brugte ham. Tilbage er der kun de tre pakker, vi skal åbne. Ikke noget specielt her på, det er kun rewardsene, men jeg har set så mange. Altså, det plejer at være de folk, der får icons i deres hvad hedder det. Rewards, det er ofte de gutter her, som sidder og får guld 2 og sådan, og det er virkelig imponerende. Så lad os bare hoppe ind i det i hvert fald. En 25k pakke og 255, det er sådan, det er lidt lige meget, vi får her på, men det er selvfølgelig altid sjovt at få noget godt, vi starter ud med. Det er måske ikke mig, der skal åbne pakkerne, hvis vi skal have noget godt. Jeg har ofte ikke et godt packlog, men det kunne være dagen. Jeg har fået mere heldig en dag, end jeg plejer at være. Lad os sige det sådan. 255k pakker, vi hopper bare hurtigt ind i dem. Der skal ikke nogen til at vente eller glo på noget. I har set Team of the Week, og hvad man kan... Okay, det var en 55k pakke uden boards. Det kan godt være, at jeg kun havde packlog på min egen konto. Det her er ikke imponerende. Skal vi ikke bare sige det så... Wow, hvordan? Det troede jeg næsten ikke. Vi fik så et par 82 rated selvfølgelig, men... Nå, sidst 55k pakke. Jeg gik rent faktisk ind og åbnede de første to uden at få boards. Kan vi gå igennem tre pakker ved det her uden at få... Nej, det kan vi ikke. Godt nok. Jeg frygtede lige, for jeg kunne udlægge det her fuldstændig. Jeg ser ikke, at vi får noget godt. Men boards er en ting. Holland, CM, Strutman, 84 rated. Det er ikke godt, det her. Havde egentlig håbet på noget mere ud af tre sådan okay store pakker, men vi prøver der en 83, som Mangala og Philippe og sådan. Det er ikke forfærdeligt, men det er heller ikke godt. Nå, det lader os i en situation, hvor jeg er færdig på begge kontorer, og jeg håber, at jeg har ingen anelse om, hvordan det har fungeret. Jeg kan sådan se min kamera hernede og sådan noget, men jeg har ingen anelse om kvali eller noget som helst, men jeg håber at virkelig, at det her bare nogenlunde også med lyd og sådan noget og lys. Jeg håber, jeg kan leve med det. Det bliver videoen for den her gang, og næste uge er jeg tilbage i normale omgivelser. Det er de her gange, der flytter rundt, der prøver det virkelig improviseret setup. Jeg har set det før, hvis det er fuldt med på kanalen i lang tid. Håber, I kan leve med det, men i hvert fald, det var alt for i dag. Tusind tak, fordi I så med i den her rewards-video. Jeg håber, I nød den, selvom
det hele er lidt under standarden, men til gengæld er padlocket langt over standarden, så måske kan vi gøre op for det på en anden sjov måde. I hvert fald tusind tak, fordi I har set med. Husk at like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Gå ned og abonner på kanalen hernede under, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi i næste video.